Så man kan altså ikke, jeg tror ikke, man kan helt regne med de der. Men det kan man bare søge her, så søger man Forge. Søger man Focus. Det er for 1 krone til 50.000, og det er Station Car. Og kilometeren, literen. Nej, den sorterer heller ikke rigtigt. Se, den starter med 14,9, og så står den her til 15,1. Men der kan man lige prøve at bare vælge noget random noget, 0-100 og så. Nej, den står til nedre. Det skal være øvre selvfølgelig. 15,1 km literen fra 2006 til 35.000. Det er den her, det kan godt passe, 15,1 km literen. Og den går helt ned til model til år 2015. Den har kørt 270.000. Hvor meget har den anden kørt her? Vi har kørt 110.000. Den anden har kørt nærmest over dobbelt så meget. Det er sådan lidt mærkeligt. Og 2.000 har kørt over dobbelt så meget her. Nej, man kan se på model 1.84, 2.48. 1.84, 2.48, det er samme model. Men det er også det, man skal finde ud af, hvornår der kommer nye modeller. Det er 2006. Jeg skal lige have den trøje. Jeg begynder at blive forvirret, fordi jeg har siddet flere timer. Og min computer crashede og sådan. Der er simpelthen der er for mange tal og numre. Jeg kan ikke huske det, fordi der er for mange numre og tal, og jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er komplet uoverskueligt. Så det er jo så, altså det der med at købe brugt bil, det er jo nærmest et større forskningsarbejde. Man kan også bare købe en bil, man kan lide, som ser pæn ud og alt muligt. Jeg skulle lige have min fleecetrøje af her. Og jeg sidder rigtig dårligt. Nej, jeg vil ikke have for meget åben, fordi det er komplet uoverskueligt for mig. Jeg har lavet den søgning her på Ford Focus. Så man kan også få en Ford Focus 14,3 2003. Man kan også få dem her, og 2.000, de koster så 10.000 kroner. Altså det kan man få for. Men den er så, den står og skal blive synet lidt, men så skal man kigge på, hvornår den skal synes. Så den er også max påhængen, 950 kilo, det er altså ikke samme biler. Den er også meget smalere, men målene står ikke på den her. Den her skal også synes, så den står lige og skal synes her om par måneder, så den skal man ikke købe. Den skal synes til juli. Og sådan skrev nysynet. Det er jo i hvert fald ikke nysynet, når den er synet for 1,5 år siden. Så man skal altså kigge sig rigtig godt for. Men sådan en kan man også bare købe. 10-15.000 kan man svede og så bruge det som en rullende bil. Den der ser jo rigtig dårlig ud. Rust og alt muligt der, men den skal jo bare kunne holde til 10.000 km. Kilometertallet, det ser også med tings lige lavt ud.
Altså, se, nu står den lige pludselig til 13 km literen. 2009. Så er der en 2 liters fokus, for et fokus 2 liters. Man kan også få en 2, der koster så 11,6 km literen. Så er man altså op, så koster den altså, skal man lige være klar over, 11,6, den koster altså hernede, det koster 2 gange 2800. Den koster 5.600 måned. Så på 5.000, det er 500 måned. Den her vil koste 500 kroner måned at bare stå nede på parkeringspladsen. 5.580. Det skal man lige være opmærksom på. Den trækker stadigvæk kun 1200 kilo. Og den laster nærmest næsten som en mikrobil. Jeg tror, en Suzuki Alto laster 400 kilo. Den laster 39 kilo mere end Suzuki Alto. Så hvorfor i verden man skal købe den her? Du kan se, den her er også kun 170 cm bred. Den her Ford Focus. Og en Ford Focus er altså ikke bare en Ford Focus. Der er mange forskellige modeller. Den her er kun 1,70 m bred. Den anden nye model er 1,84 m bred. Så det er ikke den, man skal have her. Det var bare lige for at vise det. Lad os lukke den ned her. Og så er det Skoda Astra 1,6 liters. Har vi så en 1,4 liters. Jeg tror den der 1,6 liter Astra, den ryger ned i det er 16,4 km literen. 16,4, den er over 16, den er over 15,4. Den er over 15,4. Nej, den her med 1,6 liter motor, den rører ned under 15,4, så den her er en højere. Den har en større motor, men den er også en højere vægtafgift. Nej, den har en højere årlig grøn afgift. Går op i en anden kategori, og så måske den kan trække mere. Det kan den. Den kan trække 1100 kilo. Men det hele tiden du skal sammenligne, hvis det er sådan noget med træk, den der trækker altså stadig mere. Kia Ceed og Clio og sådan noget, men den koster altså heller ikke. Yes. Den her til 14 til 10.000 kroner her. 10.000 kroner sådan for fokus. Det er den samme igen her. Den står så bare til 11 der. 11 km liter. Og så kommer man til de større stationcar senere, som Ford Mondeo, og der er også noget andet, noget Opel, en større en, det kan, jeg kan ikke huske alle navne, der er jo flere hundrede forskellige, når jeg kan ikke huske det. Nej, det er en Renault Clio. En Renault Megane her. Kun træk 1000 kilo, last 600. Det er mindre end en Renault Clio. Nej, jeg tror, hvis du kan lægge 20% i udbetaling på sådan en bil, så kan du nærmest låne hvad som helst.
Hvis du kan lægge bid til 100.000 og lægge 20%, så tror jeg ikke, der er de store problemer i at låne til 80.000. Det skal jeg så ikke. Nej, det er den her, jeg kigger på, det golf. De kan trække rimelig meget, de her Volkswagen Golf. Trækker 1200 kilo. Nej, en Golf GTI kan trække 1600 kilo. Kigger jo lige på den sidste video. Nej, det er jo en tysk bil, en Volkswagen. Hvis man ikke gider have en japansk bil, så er der mulighed for at købe en Golf eller en Opel. Vi kan da godt bare have den, fordi der er jo en tysk bil, vi kan lægge den nede ved siden af Opel her. Det er to tyske stationcar her, som ikke er Audi eller BMW Mercedes. Hvis man har en tysk bil, så kan man købe Opel eller Volkswagen. Så lad os få lukket den der. Jeg tror vi skal lukke en af de her. Lad os lukke den der Kia 1,6 liters motor. For at få mindre faneblade her. Renault Megane her, der har vi lige kigget på den. Ja, det er Megane 3, og så er der Megane 2, så der er jo altså forskel på alle sammen her. Det er ikke samme, det er en Megane 3, den anden er en Megane 2. Faktisk meget pæn bil den her. Den ser pæn ud. Men så kun kan trække 1000 kilo, og nu kan trække 1300 kilo, yes. Men laster desværre ikke særlig meget. Den kan så trække 1300. Den laster ikke særlig meget her. Vi kan da godt putte den ned ved den anden Renault her. Den kan trække 100 kilo mere. 513. Yes, men det er så Megane 3, og det er så Megane 2, det er ikke den samme bil. Den er fra 2010, koster så 44.000. Jeg kører 340.000, men kan du bare for sjov skyld, da jeg kører, da jeg kører der alt for meget, men skal nok ikke købe en brugt bil. Jeg kører meget mere end 200.000. Nej, den trækker kun 1000 kilo. Fokus. Så er der en ny en her, en Mitsubishi, som er en japansk bil, 1,6 liters motor. Men det er det første jeg kigger på mig. Den kan så trække 1200 kilo, det er da rimeligt nok. Og den laster ikke specielt meget, men kan da trække 1200. Den vil jeg ikke have åben her. Jeg kender ikke noget til Mitsubishi. Så vil jeg så hellere købe en Ford Focus. En eller anden Mitsubishi. Jeg kender ikke det mærkelige mærke der. Mitsubishi Lancer, Skoda Fabia. Har vi Megane 3 igen, 110. Ja, det er en Megane 3, 1,6 liter, 110 heste. Det skal man altså være opmærksom på, der er så forskel på alt. Det er også 100 den samme model, den her.
har så kørt 178.000. Lad os bytte den ud her, lad os få den på her i stedet for. Den har kørt 220.000, det er meget. Kørt 42.000 mindre og koster mindre penge. Så hvorfor ikke man skulle købe det? Toyota Corolla 1998, den er altså er for gammel. Eller hvor meget kan den trække? 1000 kilo kan trække. Det er så 1,3 liters motor, det er derfor den kører så meget på literen. Den er ikke sådan specielt køn. Til gengæld koster den altså også kun 12.000. 20.000. Toyota Avensis 1,8 liter. Den ser pænt stor ud. Se, det kan man godt lægge og sove godt i her. Yes, trækker også 1300 kilo. Laster 550. Den er til 3800. Skal vi gemme den? Og den kører altså kun 13,9. 13,9, og den her Kia Ceed kører 17,5. Og den kunne trække 100 kilo mere, så der er ikke sådan fantastisk. Og Toyota Avensis der. Også en Volvo V50. Volvo V50 med 1,6 liters motor, hvad kan den trække? 1200 kilo. Den kan til gengæld laste over 600 kilo. Den laster mere end de andre 622. Det laster jeg, det er 100 kilo mere. Yes, det er ikke noget, jeg skal have nogen af det der. Og min Mazda 6. En japansk bil. 2 liters motor, den kunne nok godt trække rimelig meget den her. Den er oppe på måske 1400 kilo, der kan trække. Det er også en pæn bil, sådan en Mazda her. 40.000 kroner. Ja, den kan trække seriøst godt, 1500 kilo, den kan trække en stor campingvogn. Og last 660, så begynder det at ligne noget. Men så er vi så også op på 3.800, det er 300 måned. Så er vi op på lidt over 300 måned. 310 kroner måned, 320 kroner. Men så kan der altså også kunne trække. Træk 1300. 13,9 km kører den samme her. Lad
lad den nu bare være, så kan man, vi skal godt købe sådan en Master 6, trækker jo meget, 2 liters motor. 2 liters motor, 150 hestes.